Tyrkiske soldater og syriske oprørsstyrker har taget kontrol over den kurdiske by Afrin i det nordlige Syrien. Soldaterne fejrede i gaderne med både syriske og tyrkiske flag og ved at nedrive en statue af en kendt kurdisk sagnfigur. Erobringen af Afrin kommer efter en 2 måneder lang offensiv mod en kurdisk milit, som Tyrkiet betegner som en terrororganisation. Afrin şehir merkezinde artık terör örgütünün paçavraları değil, huzurun ve güvenin sembolleri dalgalanıyor.